kviklige og danske ølentusiaster havde inviteret til ølsmagning på værftet. Det var jo en lidt længere seance, men vi har valgt at bringe starten. Her kommer man lidt ind på, hvordan danske ølentusiaster blev dannet, og lidt om de forskellige bryggerier, og man kan sige, at vi slutter det hele af med, hvordan man egentlig skal smage på en øl. Men det kan I så se her. I er jo en del af Kvickly Middelfart Sølvverden. Og hvis der er I, som vil være medlemmer, så skal I bare gønne på Facebook. Og så får I alle mulige gode tilbud. Og se, hvad sker der i Kvickly. Men lige nogle praktiske ting, det er. VC, det er, du gemmer røde lørd over. Lige overfor. Pæk over, og jeg tror, der er sådan. Først er det også det, ja. Jeg har ikke været op endnu. Men der prøver I bare. Og så kører vi løbet her med, at vi skal igennem lidt forskellige øl. At igen plante Ole for valget, det er meget stort. Og det er nogle af dem, jeg ikke kan komme af med nede på arbejde. Og så med mig, der har vi lidt pølsebord. Der er jeg også selv lov til at lave. Men så giver jeg ikke at arbejde med. Og så kører vi os ind til cirka kvart 10. Og ja, det plejer jeg klap fint. Plus minus en halv time. Men jeg vil godt blive velkommen til Ole, ikke? Og jeg har egentlig mange ting, jeg kan takke ham for. Der var også med Tour de Bier. Det var jo han, vi ledte mange år siden, han skulle. Vi skulle ud og cykle en tur, og så skulle det selvfølgelig være noget øl med i det. Sådan. Han er egentlig ham, som er første holdejer af Tour de Bier. Det er verdens største ølrelateret cykelløb. Så det er jeg i hvert fald glad for, den lille bror også. Sådan at, men han har en ølredaktør og ølanmelder på forskellige blade og ved alt muligt om øl. Og er vant til at starte dansk ølentusiaster. Så altså, uden tvivl, vi får en rigtig god aften. Og er der et eller andet spørgsmål, så bare spørg ham ad. Så håber jeg ikke, at når han begynder at snakke, at jeg har lidt meget i det, som du har. Men jeg håber, at I får en god aften. Og er der et eller andet, så må I bare spørge ham. Og så spørg ned. Tak for det. Ja, jeg ved ikke, om I kan høre mig? Godt. Jamen, jeg er jo kommet for at fortælle jer lidt om øl. Men jeg lover jer, jeg fortæller ikke kun om øl. Fordi min e-mailadresse, det er humleanarki. Og er jeg noget, så er jeg en anarkist og siger, hvad jeg mener. Og jeg mener blandt andet, at danskerne, generelt set deriblandt jer, I har alle helvedes dårlig ølsmag. Ja. I har stort set alle sammen, selvom det hedder en jydekrog, kørt til Tyskland med en trailer for at hente øl. Det er et dårligt smag. Jo, jeg har så. Jeg ved det. Danskernes smag er så primitiv, at hvis de får valg mellem klump uld og en lort, så tager de lort, hvis den er størst. Ja, I tror ikke på mig. Nej, men jeg taler jo af erfaring. Jeg har jo brugt øl, siden jeg næsten kunne kravle og se, hvordan danskernes smag er. Men roligt, jeg er ikke kommet for at skælde ud. Vi skal have en hyggelig aften, og så vil jeg så lige starte med at sige, at det er dejligt at se så mange kvinder her i dag. Ved I hvorfor? Kvinder har altid bedre ølsmag end mænd. Det er meget simpelt. De vil hellere have kvalitet frem for kvantitet. Men jeg plejer jo så personligt til for, de to ting behøves ikke udelukke hinanden. Skål! Den første øl, vi smager her nu, det er en Albani IPA India Pale Ale. Udelukkende humlet med humlens mosaik. Det er en af de nye hippe humler. Jeg skal ikke gå i så meget til detaljer, hvordan vi brygger øl og så videre og så videre. Det er en del af jer, der har hørt i forvejen. Hvis I ikke ved det, så spørger løst. Men den her i bag, der er udelukkende humlemusik, det er jo en helt ny stil for Albani. Den har jo saft og kraft af humle, grebfrugt, fyrenåler, hø og hvad ved jeg. Den kan jo meget mere end en almindelig øl. Og det er jo lidt sjovt. Albani, som jo er en del af Royal Unibrew. Royal Unibrew, de har sovet i 20 år. De har vildt sovet i 20 år. Hvor de simpelthen har barberet udvalget stille og roligt ned. Og lige pludselig vågner de op her sidste forår. Lancerer deres første økologiske øl. 20 år efter Thisted Bryghus lancerer deres første økologiske øl.
Ja, så langsomt var det. Vi lancerede også to nye ølserier, der hed Schütz og Lodsrup, opkaldt efter henholdsvis banestifter og særesestifter. Ja, det var kun 10 år efter Carlsberg lavede husbryggeriet Jacobsen. Jo, så de har fandme sovet i timen. Til gengæld kan man så sige, at de kom rigtig godt med de nye serier der. Det er nogle dejlige serier, og især taget prisen i betragtning. 12 kroner når på tilbud, og jeg køber altså kun øl, når de er på tilbud i Danmark. Fordi mange af de her øl, de er alt for dyre ude i forretninger. Og det er ikke kun værd til bryggeriernes skyld. Det er også værd til grossisternes skyld, og det er også de forhandlernes skyld. Der er simpelthen så mega avancer på øl, så det går ondt. Jamen, prøv at høre her. Sådan en øl her. Den koster cirka 3 kroner at producere i Belgien, i Tjekkiet. Så når man kommer til Danmark, så koster den 10 kroner. Når den så kommer videre ved en grossist, så kommer der yderligere 5 kroner oveni. Og så kommer man ud i forretningen, så kommer den op til at koste 25 kroner. Men produktionsomkostningen var 3 kroner. Hvis det var smør, så kostede smør 50 kroner pund, eller hvad det hedder, 250 gram. Sådan er det ikke med øl, desværre. Men det er ikke kun det, jeg vil fortælle om her i dag. Som sagt, de kom rigtig godt med Royal Unibrew, og alle deres specialøl, både Schütz, Lotto og den her IPA her, de brygges i Odense ved Albani. Det er det eneste sted, de kan brygge specialøl, hvis man kan sige sådan på søen. Det kan de ikke. Det kan de ikke i Faxe. Og nu er de jo ved at lave et nyt lille specialølsbryggeri nede ved Albani. Ligesom Carlsberg har lavet husbryggeri i Jacobsen. Og hvem skal så lede det? Det skal en Anders Kissmeier. Ham, der stiftede Nørrebro Bryghus i tidernes morgen. Og det er faktisk også ham, der har været med til at udvikle ølene i Lotto-serien og Schütz-serien. Og de er udviklet af alle steder på Ebeltoft Bryghus. Inden de blev lavet i stor skala nede ved Albani, så det er småt og kan også lege samtidig med de store. Og det er ganske interessant. Det er det så samtidig, der sker med, at Anders Kissmeier, der har haft sit eget brand, Kissmeier Beer, jo en del af Royal Unibrew, det er hans egen brand. Kissmeier Beer, det er også en del af Royal Unibrew. Så det er et lille opkøb, og så noget ser vi mere og mere af i den danske verden og i den udenlandske ølverden. Det kommer stille og roligt. Altså vi har jo det, vi kalder næsten 200 bryggerier i Danmark, fordelt på værtshusbryggerier, på nanobryggerier, på mikrobryggerier, på kommercielle bryggerier, og på kontakt- og fantombryggerier. Altså nogen, der brygger fra andre bryggerier, men ikke har et eget bryggeselskab. Så det er, efter min bedste overbevisning, rigtig mange, og vi vil se mange af dem her de næste 5-10 år blive opkøbt stille og roligt. Samtidig vil det også ske, når der kommer nye bryggerier, men sådan er det altid. På et tidspunkt så for, hvad hedder de små bryggerier, behov for kapital, og den eneste måde, de som regel kan få kapital på, det er ved at blive opkøbt, eller blive købt en del af. Det er ikke sådan, at man lige kan gå ud og låne til et bryggeri. Man kan jo heller ikke låne til at lave en kro i dag, det er også helt umuligt. Så ølsværden har næsten samme problem. Men skål! Men det kunne jeg lige være sjovt, hvis jeg lige fortalte jer, hvorfor jeg i grunden kan stå her og bræge så meget, som jeg i grunden gør. Det er jo sådan, altså jeg har jo altid haft en sund, naturlig tørst. Den begyndte helt ærligt først i gymnasiet, da jeg startede i gymnasiet 77. Og der drak vi jo masser af grønt Tuborg. Det var hipt. Det var også dengang, rød Tuborg var et hele års øl for øvrigt. Det drak vi også lidt ind imellem. Og når vi skulle være rigtig seje, så drak vi Hancockes 70 centiliter guldøl. Direkte af flasken. Ja. Det var jo dengang, da jeg gik i gymnasiet. Men altså min egentlige ølrevolution, den begynder så i det herrens år. 1984. Hvor jeg skal ind og lege slangetæmmer ved civil... Nej, 83, hvor jeg skal ind og lege slangetæmmer ved civilforsvaret i tirsdag i 8 måneder. Det hedder beredskabskorps nu om dagen, og det er kun en måned. Vi var inde i 8 måneder dengang. Ja. Og der kom jeg jo til tirsdag, så lærte jeg jo at drikke tirsdøl. Jeg fandt lige pludselig ud af, at der var noget andet øl end Tuborg. Ja, altså det skal også, jeg skal også være ærlig, at jeg nåede også at blive knaldet for at smule øl ind på kasernen. Men jeg slap fritaget, fordi jeg får et øl til velfærdstjenesten. Ja. Altså, jeg lærte at drikke andet øl i Tisted og Thy. Og jeg havde også efterfølgende, der var ølstrejke i Danmark, så havde jeg Thy øl med til Roskilde Festival.
Så det var meget sejt. Nej, det skete, den ene olierevolution skete så, da jeg kom hjem der i slutningen af 1983 til Aarhus. Jeg flyttede tilbage til mit bofællesskab i Gellerup Parken. Jeg ved ikke, hvor mange af jer kender Gellerup Parken, der i 1984. Det var et vildt sted. Der var mindst 200-300 bofællesskaber, eller kollektiver, af folk, der studerede. Ej, altså, det var nogle vildt glade dage, det kan jeg godt love dig. Jeg lover jer alle sammen. For der var altid fest et eller andet sted. Og så en dag kom min far uanmeldt på besøg, med så han en rustfri trykjunge, som kun kunne bruges til én ting. Til at brygge øl på. Han mente jo åbenbart, at det savnede nogle sunde interesser. Og ja, da jeg ikke har forstand på at brygge øl, så meldte jeg mig ind i noget, der hedder Håndbrygger Lavt af 1970. Der i Brabrand, det eksisterer den dag i dag, og det ligger i hjertet af Gellerup Parken den dag i dag. Og der er jeg så ind med at være æresmedlem i dag, men jeg startede med at blive håndsvendebrygger. Siden blev jeg så underhåndsbryggemester. Det kræver så, at man skriver en afhandling, som må handle om hvad som helst, bare det handler om øl. Og det skal se ud af Nordisk Håndbryggerakademi. Det er min afhandling af øl er sundt, og det kan I godt se alle sammen, ikke? Så det blev også underhåndsbrygmester på. Men så, for at gøre det kort, så kom vi frem til 1996, da internettet startede i Danmark. Der kom jeg i kontakt med nogle andre ølnørder på nettet. Vi blev hurtigt enige om, at vi skulle lave en forening for ølens sande venner på den stil. Og det endte så med, at vi var, fem mennesker, der holdt en arbejdsgruppe møder. Selvfølgelig med indflydelse af godt øl undervejs. Og vi havde jo også det motto, uden billige idéer, ingen realiteter, eller den allerbedste. Det er PH's, de gamle, gode gamle ord, det er, vi får de gode idéer, når vi er fulde, men realiserer dem, når vi er et. Og det endte jo så med, at vi den 5. september 1998 mødte 22 mennesker op på Carlsens Kvarter i Odense og stiftede foreningen Danske Ølentusiaster. Det er godt og vel 18 år siden, vi er lige netop blevet voksen. Da jeg selvfølgelig var med i en gruppe, der skulle stifte foreningen, så endte jeg også i den første landsbestyrelse. Og jeg tænkte jo, man kan du få ordentlig indflydelse, Ole? Jo, du sætter dig på redaktørposten. Og så begyndte jeg jo så at lave vores første medlemsblad, Ølentusiaster. Det var på 16 sider dengang. I dag er det på 84 sider. Men det er sådan en helt anden historie. Det begyndte jeg så at lave, og jeg sad i landsbestyrelsen de første 5 år, så blev vi sgu træt af mig i landsbestyrelsen. Så købte de mig ud og ansatte mig på halvtid som redaktør af bladet. Det gik verden værre og bedre. I 2006, der blev jeg så hyret af Ekstrabladet til at lave ølanmeldelser i Ekstrabladet. Det er så også gjort de sidste 10 år. Og i 2008, så blev jeg på hjælp med fuldtidssat af Foreningen Danske Ølentusiaster. Så det korte og det lange, det er, jeg lever af at drikke øl, og I må gerne kalde mig for en professionel brugbold. Skål! Nu skal så retfærdigvis siges, dem der følger mig på Ekstrabladet, når jeg laver ølmændemændelsen, de vil vide, at jeg tog en afsked i lørdags. 10 år, det må være nok. Jeg har rigeligt travlt i forvejen, så jeg bruger kræfterne andet sted. Jeg kan også sige, at nok var jeg med til at starte Tour de Bier, hvor Jørgen Pølsemager blev en del af holdet, men jeg har også forladt Tour de Bier af den simple årsag, at der ikke er doping nok længere. Jo, vi drak mere øl de 3 første år, hvor jeg var med. Cool. Vi skal videre til øl nummer 2. Og det er jo noget, som er så atypisk som en engelsk pale ale fra Tjekkiet. Tjekkiet, det er jo der, hvor vi kender de allerbedste tjekkiske pilsner fra. Det er jo dernede, hvor vi drikker øl i stride strømme. Rigtig godt frisk øl. Det er så for noget helt andet der. Hovedparten af alt øl, det er bedst friskt. Helt friskt. Men vi skal have sådan en engelsk pale ale, og det er jo det, der sker. Hele ølverdenen, den ændrede så meget de sidste 20 år, så nu er tjekkerne også begyndt at lave andre øltyper end pilsner. Ja, undskyld. Den er god.
Den er god. Ja, den er i hvert fald fået præmie for den. Her for 3 uger siden, der blev den kåret, nej, det står officielt først kåret for 14 dage siden, og så er det for 4 år siden, der blev den smagt. For 14 dage siden, der blev den kåret som en af de bedste øl i sin klasse ved Nordic Beer Challenge. Og den fik guld. Og dem, der var med til at smage de øl og bedømme de øl, det var blandt andet Jørgen Pølsemager og mig. Og vi smagte dem alle sammen blindt, og vi smagte hver især 30 forskellige øl blindt. Altså et hårdt arbejde, men nogen skal jo også gøre det. Og så ikke nok med det, når vi var færdige med smagningerne, så tog vi på hjælp med på værtshus. Det er rigtigt. Ja. Så det var nogle sjove dage, hårde dage. Og vi skulle gå faktisk i spænding hele 14 dage, før vi kunne se resultatet. Det er alt ikke disse. Og så ud af de her 180 øl, der blev bedømt, der fik de 45 af dem medaljer, enten guld, sølv eller bronze. Og den her, den fik guld, så lad os smage på den. Den skal I føre, det er 5-5. Man er jo ikke så rundhåndet længere. Den er faktisk en Det kan være, at jeg lige skal fortælle, hvordan I overhovedet skal skrive op. Mange ølentusiaster bliver ved. Men for det første, der skal skum på øl. Det er i skum, der er aromene stoffen, de ligger. Så der skal skum på øl. Og det man gør, så til at starte med, man holder altid glasset på skrå, fordi man ved jo ikke lige helt præcis, hvad øl er. Så starter man stille og roligt, og så kan man se, at det ikke sker noget. Og så pjasker man bare løs. Øl må gerne pjaskes til glasset, hvis der skal skum til. Når man så bærer det og får et glas, så er det første, man gør, inden man smager. Ej, vent nu lige lidt og hør efter. Ja. Ja, man kigger på glasset. For det at drikke øl eller nyde øl, det er også en visuel oplevelse. Altså, i smukt skænket glas øl, det er jo altid på form. Når man så har kigget på øl, så lytter man til sin øl. Og så er det, man kan høre, hvor levende den er. Det er selvfølgelig svært i sådan et stort selskab. Ikke nok med det. Hvis det knitter for meget, så har I fået det for skidt glas, og det er så heller ikke mit ansvar i dag. Hvis man er ølrækken, det er også udvalgt af hjørnet. Helt selv. Men når I så lytter til det skal så lige med. Det er jo, det er den måde blinde I og de kan kende forskel på deres øl, når de står på glasset. Så kan I høre, hvilken øltype det er, alt det der er vægtfølgende. Ja, det er rigtigt. Ja, det kan man altså. Simpelthen, hvis man er strengt blind, så kan man høre, hvilken øltype man drikker. Nå, når man så lytter til ølen, så dufter man til ølen. Og så har man så duftet de noter, der er meget forskellige på øl til. Den første i fik den her. Nej, du er ikke kun der til endnu. Jeg holder øje med dig. Så dufter du til øllet, og der er det så, man finder mange noter her. Her er der faktisk ikke voldsomme humlenoter, det er lidt underspillet, men der er lidt frugt og noget blomster over noterne, og så noget karamel her. Og så er det, I smager på øl, og hvordan smager jeg så på øl? Man nipper ikke til øl. Der er forskel på vinverden og ølverden. Og man spytter heller ikke øl ud, ligesom man gør i vinverdenen, der spytter man vin ud. Nej. Det gør man der på alle fine vinsmagninger. Det er det, jeg ved Gud, de gør. Nå. Altså, jeg tænker ikke på de der blejerske vinsmagninger, når du kommer til. Nej. Så tager man en solid slurk, vender ind i munden og synker. Det er ligner, fordi de bitter nogle af de smags helt bagerst ind i munden. Og man tager og lige filosoferer lidt, så tager man endnu en slurk, fordi man skal lige have kalibreret smagsløgene fra den forrige øl, for eksempel.
Og så tager man en tredje slurk, og så kan man begynde at snakke om, hvad der er for en ølsmag. Yes. Ikke det der med at bare, nej, jeg kan ikke lide. Nej, man er nødt til at smage ordentligt efter. Ja, jeg skal ikke med øl, når du har taget to slurk.